Hej, velkommen til den her video. Jeg hedder Mika. Og jeg hedder Isabella. I dag vil vi simpelthen lave en video, hvordan hvis I er dårlige til at lave bobler, så kan I se, hvordan mig og Mika ja, sådan, laver så den bliver større. God. Ja. Og nu går vi i gang. Og det er bedst med hjemmelavet slim. Ja. Kom. Man kan ikke lave den købt. Ja. Ja, okay. Vi laver kun to. Vi gør sådan. Så ældre jeg det sådan, så det bliver sådan flad. Sådan der. Det må slet ikke være for stort. For det styrer det ikke. Og så cirka sådan firkantet. Så vi der. Vi gør det to. Okay, tre, to, en. Se, den blev ok, men ikke særlig stor. Og nu aktiverer den sig, så den bliver større. Og så kommer der også flere bobler, så... Ja. Ja, og så nu vil vi gøre... Så kan man gøre sådan her. Den er nede under sengen, Lisa. Nede under sengen. Over på den anden side. Over på den anden side. Over på den anden side. Og så prøv at se, så bruger vi sådan en bøtte. Så er den nede i. Så tager vi den op igen. Op igen. Og så er den død. Ja. Det er det tøj. Nå, ja. Og så ser du sådan nogle lyde. Så ja, nu vil vi bare gøre det hurtigere. Så ældre er som sagt... Ja, det er lige for løft bare den ud. Så gør jeg sådan den her, og den her bliver god, kan jeg mærke. Sådan. Spreder den kun lidt. For der skal også være plads til, der buler. Ja. Og så tager vi den op. To. Hvad gør vi den her? Tre, to, en. En. Vi lader lige en hurtig. Nu prøver vi det, hvordan det sker, hvis man gør det oppefra. Ja. Ja, det kan være, at den bliver god, men ikke sikkert. Prøv at se, så 3, 2, 1, 3. Det går ikke så godt, vel? Ja. Det var bare det. Det var faktisk bare for den her video, det var bare en tårlig video, som sagt. Ja, på grund af, at jeg skulle ride, så vi vil faktisk bare sige farvel til den her video, eller ja. Hej, hej, guys. Vil du sige farvel, Lisa? Nej. Hej, hej. Hej, hej.